Hun sprang ballonen lige før. Hun springer. Ej, gør hun det? Ja. Jamen. Jeg er ikke sikker, hun gider den her gang. Det håber jeg. Se, Smil. Efter den. Så. Ej, nej, nej. Nej, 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 nej. Hvad laver du? Så. Må jeg få den? Så, nej, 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 nej. Åh nej, Esmila, nej, nej. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej.